En 8 kilo tromle er en rigtig praktisk størrelse til de fleste familier, der vasker flere gange om ugen. Den kan snildt dække vaskebehovet for 3-4 personer. Den har markedets bedste energiklasse, og derfor bliver den heller ikke en unødvendig belastning på elregningen. Og så gør den faktisk også arbejdet nemmere for din tørretumbler, for restfugtigheden i tøjet er kun 44%. Så på den måde skal tørretumbleren køre i kortere tid for at tørre tøjet, og du sparer endnu mere på energiforbruget. Den har den ekstra store XXL lugeåbning, som gør det meget nemmere at lægge tøj i og tømme maskinen. Du sparer tid og nedsætter dit energi- og vandforbrug takket være AutoSense-funktionen, som automatisk tilpasser programtiden, vand og energi efter den tøjmængde, du har lagt i maskinen. Og med modellen her kan du også få rent tøj endnu hurtigere end før. Maskinen har nemlig en Quick Wash-funktion, som reducerer vaskeprogrammet med op til 50%. Programmernes vaskeproces bliver overvåget med Fuzzy Logic. Det er en sensor, som analyserer hele vaskeprocessen og optimerer det valgte vaskeprogram. Resultatet bliver renere vasketøj og minimalt forbrug af vand, energi og vaskemiddel. Derudover har den også et anti-skumsystem. Systemet laver helt automatisk ventepauser, hvis du er kommet til at overdosere, og skumdannelsen bliver for stor. Der opnås altså et bedre skylleresultat med et langt mindre vandforbrug end tidligere. Du får også en rigtig driftsikker kvalitetsmotor med 10 års tryghedsordning. Motoren sikrer en bedre stabilitet, øget ydeevne, længere holdbarhed og den lavest mulige stilhed under både vask og centrifugering. Som en bonus får du også en ekstra beskyttelse imod vandskade, hvis uheldet er ude. Og har du nogle spørgsmål, sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig på telefonen.